alle sammen, og i dag så vil jeg gerne bare lige sige, at, at i dag har jeg fødselsdag. Ja. Jeg tænkte også bare, hvorfor laver jeg en random video? Så tænkte jeg, hvorfor skulle jeg ikke bare lægge en video ud på min fødselsdag? Og gæt hvad jeg også har fået. Altså, jeg viser dig lige alle gaverne. Vent, jeg henter dem lige. Okay, nu har jeg hentet dem, og ja, ja, nu starter jeg lige at vise dem. Det er den allersidste game console, som jeg manglede, andet end en Xbox. Så har jeg fået en. Måske kan jeg ikke læse det bare mens. Men jeg har fået en Nintendo Switch! Yeah! Men ellers så ja. Jeg var spille på min... Og der er nogle gaming ting. Jeg også nok kan gøre det. Og min mor elsker dem, så derfor elsker de vafler, som man lavede i min SFO. Derfor så har vi lavet sådan en animal waffle maker. Og her er der noget, som ikke nogen har requestet, men noget, en video, som jeg vil lave sammen med Stella eller mine venner. Beanboozle! Beanboozle Challenge. Jeg vil ikke spille det nu, men jeg vil lave nogle videoer med det. Eller i hvert fald en. Ja, ellers hej hej!